indianfægtning, hvor han skal op imod den forsvarende mester Vasil Lysjinski fra Ukraine. En svær modstander for Ole. Kære kolleger, Hermann og Hyl er selvfølgelig til stede på stadion. Hvad kan I fortælle? Det er nemlig korrekt, Mr. Frank, og tak for det. Vi skal i gang med de selvolympiske lejes første disciplin. Jeg er Hermann, og ved min side sidder min mangeårige medkommentator og partner in crime, Hyl. Tak for den fine præsentation, Hermann. Det er dejligt at være her. Stadionet er fyldt, vi sidder i spotlightet, og du ser virkelig godt ud. Men Hermann, jeg ved, jeg ikke siger det nok, men jeg elsker dig. Tak for Hyl, og lige over. Vi befinder os her i gymnastiksalen på gymnastikskolen, hvor vi skal se, om vi kan følge Ole i hans første forsøg på en medalje af allerfineste karat. Det jeg hørte dig sige, Hermann, det jeg hørte dig sige, er det, at hvis Ole vinder, så kommer han til at køre hjem i en fin karat. Nej, det var ikke det, jeg prøvede at sige. Men jeg tror, vi skal til at i gang med linealfægtning. Klar, parat! Så har man ikke mange chancer. De sidste flyvende Pythagoras gik rent ind, og den havde alt det plads, den skulle bruge. Det har du fuldstændig ret i, Hermann. Så ikke en kamp. Men jeg hører min mandagsstart, at vi skal tilbage på stadion til Sabrina. Sabrina, er du der? Det er nemlig Hyl. Jeg står her med Ole. Og Ole, du har lige lidt et kæmpe nederlag. Efter hvad nogen vil kalde en helt ringe indsats. Hvordan føles det at være så dårlig? Det føles lort. Det er tydeligt at se, at hans lineal var meget længere end min, så hans stod lige meget dybere ind. Jeg har det elendigt. Jeg havde altså indtryk af, at det snarere var gørelsen en størrelse, som havde en betydning. Jeg tror, det er en mand med en meget lille lineal, der har sagt til ordfrø. Det kan der selvfølgelig være noget om. Tilbage til dig, Christoffer Frey. Det glippede altså for vores lokale medaljemål, men vi hopper hurtigt videre til fredagsbaren, hvor vi skal følge en dansekonkurrence. So deep in your eyes, I touch you more and time.
vi fik, det var, at man blev ikke grebet af stemning, og det fest var dejligt. Nå, men det er jo et glimrende eksempel på, at det ikke handler om at vinde, men man kan nok rigtig langt være samarbejde. Men jeg hører min øresnegl ved at klar med næste disciplin, som er naturfagstriatlon, og Herman og Hyppel, hvordan ser det ud på stadion? Det ser rigtig godt ud på stadion, og det er nemlig rigtigt, det er naturfagstriatlon, vi skal til i gang med. Der er 3 discipliner. Først skal vi igennem 100 meter vadersvøm, så er det 200 meter tørsvømning, og til sidst en naturfagsquiz. Yes. Og Hyppel, jeg går ud fra, at du lige så vel som jeg husker, hvordan denne kongedisciplin spændte af i sidste leje. Herman, det gør jeg i særdeleshed. Det gør jeg i særdeleshed, fordi det var her over vores kære vært, at Christoffer Brink han deltog. Men hvilken placering var det, du havde fik? Det kan jeg overhovedet ikke huske. Men det var i hvert fald ikke inden for medaljerækken. Nej, man må sige, at Ole skal gøre virkelig meget galt, hvis man skal ende dårligere end Christoffer. Apropos Ole, så jagter han stadigvæk sin første medalje ved disse lege. Men det er nogle rigtig hårde konkurrenter, han skal op imod. Vi har en Katrine Nimke fra Nordjylland, og så har vi verdensrekordholderen fra USA, Dikael Peps. Ja, som man kan se på billedet, så er Dikael klar. Han er klar til kampstarten, og man må sige, at Dikael er den største favorit til denne disciplin. Uden tvivl, og jeg tror, vi skal i gang med den første disciplin, som er vadersvøm. Jeg tror, vi er ved at være i gang med den sidste disciplin i naturfagstriatlon, naturfagsquizzen.